Why don't I see this journey? Clearer than it appears to me right now. The only thing I see through is my own attempts to let myself down. Why don't I just stay focused on what I really wanna do right now? I'm trying harder and harder, but all around me there's this white noise. I just wanna put the world away from me. And let it float away. I just wanna get my things and leave this place. Maybe another day. I feel I'm slowly fading into Ej, hvor hyggeligt. Bjørn, prøv at høre her. Det er jo bare en middag. Altså, de kommer, og så spiser de, og så går de igen. Og det bliver hyggeligt. Prøv at, du dør simpelthen ikke af at have en ven på besøg. Han er ikke min ven. Nej, men altså, tænk bare, at det ville være rart at være sammen med en på din egen alder. Jeg bliver nægtet. No matter where I go, I'm always on my iPhone. Bjørn! Så var der årets Tjekkerøv, og der var også årets Tyr, og årets Comedy Queen også. Og årets Kugot. Årets Kugot. Og ja, så mødtes vi bare alle sammen, og så sad vi bare og stemte sådan lidt om det. Okay. Vinder man så noget, eller hvad? Ikke rigtigt. Det er mere bare, du ved, sådan en nominering. Altså næsten alle fik jo en eller anden form for nominering. Hvad med dig, Bjørn? Blev du også nomineret til noget så? Ja, altså han blev årets 12-talspige. Årets 12-talspige? Ja. Nå. Hvad er det en mærkelig nominering? Hvad betyder det? Jeg tror bare, du ved, det er sådan en type, som sådan, kun tænker på skole og lektier, og heller ikke rigtig med til fest. Altså. Internettet virker ikke. Bjørn? Bjørn?
Bjørn. Hvor jeg er fuldstændig ligeglad. Bjørn, han ved ikke bedre. Så forstår jeg godt, du hellere vil være i fred. Tror du seriøst, jeg gerne vil være i fred? Du ved godt, at jeg ikke kan fikse det der internet, ikke? Hej. Hej. Mathias. Jeg snakker med din mor. Hun siger, der ikke noget net. Ja. Det kan ikke passe. Har du nogen telefon? Ja, jeg har prøvet den. Der er ikke nogen forbindelse. Hey. Er der nogen af jer, der har telefon med? Ja, jeg har... Kan jeg lige låne den? Jeg bruger den derovre til at spille musik for. Men kan jeg ikke lige bruge den? Come on. Vi bruger bare min. Okay. Altså, vi skal lige fikse det her. Ja. Det er et fint sted. Kommer du bagefter? Ja, helt sikkert. Jeg fikser det her. Hej. Okay. Sådan. Fedt. Så fedt. Var det det, du sad og hørte? Den her, den kan du bare låne til i morgen. Vi bor lige derovre på siden af. Så skal du bare komme over. Tak. Hej, skat. Ej, hvor er du fin. Kom lige, må jeg lige se dig. Skal du til fest? Nej, jeg skal bare over med mobilen. Nå. Okay, du ser dejlig ud. Hey, du kan tage et håndklæde med, hvis I nu skal til stranden eller noget. Nå, nej. Det skal vi ikke. Hey, kom. Sid der. Tak for lån. Virker det? Ja. Jeg vidste det. Hvad er det, de laver? Jeg ser en af det. Men de er virkelig i gang i. Det er så godt bare sidde og skalpe ud her. Ja. Ikke være med! Jeg skal ikke. Hvad med dig?
skal virkelig kun stå lyst. Hej, jeg hedder Nana. Bjørn! Godt at møde dig. Hvis du starter derovre, og så kommer ned på knæ, og så slår du bare i jorden 2 gange, når du ikke gider mere. Okay? Okay. Vi prøver noget andet. Så hvis du vender dig om, så laver vi lige en lille øvelse. Jeg kommer ind. Wow, hvor ser det godt ud. Billie Eilish. Det kunne så meget være hende. Okay, jeg ved godt, Billie Eilish er sej, men jeg har for eksempel ikke hørt nogen af hendes sange. Og du er jo inkarnationens et Mathias. Jeg mener bare, at hvis man skal være tidens kvinde, så vil det i hvert fald kende personen virkelig godt her i bilen. Alle sammen. Det er ikke Billie Eilish ansvar, at du ikke kender hende bedre. Jo, måske er det Billie Eilish ansvar, at hun ikke det er overhovedet ikke hende. Mig. Nej, nu stopper du. Solange og Beyoncé, any day. Beyoncé, hun er den kedelige Destiny's Child. Du er så fucking præsenteret. Det er ikke min skyld, hun har lavet kedelig musik. Tror du, kan møde dig? Beyoncé for tidlig. Hvad siger du, Bjørn? Skal det være sådan nogle store popstjerner? Nej, fuck, hvor er vi dårlige til det her. Vi skal bare have det billigste, ikke? Vil du holde den her? Kan du egentlig lide at feste? Ja, selvfølgelig. Bare ikke været til så mange. Mathias, når jeg tænker over noget, jeg har lyst til at sige, men som jeg er i tvivl om, så prøver jeg at sige det inde i mit hoved med din stemme først. Fordi så kan jeg bedre vurdere, om det lyder rigtigt. Nogle gange kan jeg faktisk få lyst til at være dig, men det har jeg ikke i virkeligheden, fordi så kunne jeg ikke hænge ud sammen med dig. Og det er det vigtigste af mit liv. Fuck, hvor er du fucking sød, mand. Jeg elsker fandme også at hænge ud med dig. Altid. Så fucking dejligt. Fuck, hvor er du sød, skat. Måske du har lyst til at prøve, Bjørn? Ej, det tror jeg ikke, jeg kan. Prøv.
prøve at sige noget til Nana, måske? Prøv. Okay. Nu kender jeg dig ikke rigtig godt. Eller jeg kender dig ikke. Men du virker rigtig sød. Og du har sejt tøj på. Og jeg er rigtig glad for at være her. Og jeg er rigtig glad for, at jeg må være med. Hvor går du sød. Jeg er også glad for, at du er her. Ja. Tak. Wow. Mathias, sig noget til Bjørn. Okay. Han skal sige det her. Mm-hmm. Okay. Bjørn. Jeg tror faktisk, jeg så dig på færgen på vej herover. Og jeg synes virkelig, du så sej ud. Og jeg tror også, at jeg må indrømme, at jeg bliver en lille smule overrasket, når jeg ser nogen, der er yngre end mig, der udtrykker det, du gør. Faktisk næsten også intimideret. Der er et eller andet helt særligt over dig, Bjørn. Jeg synes virkelig, det er så modigt, at du kan... Og hvad med du? Jeg hedder Bjørn. Bjørn er vores nabo. Det er Esben og Fie og Kasper og Nathalie. Hej. Hvad laver du, Bjørn? Kom ind og sæt dig. Og drik en øl med os andre, så lige sige hej. Ja. Jeg tænkte bare, jeg ville tage op. Kom og sæt dig. Kom og drik en øl med alle. Det er sådan en lille hushold. Ej, stop. Opfør dig ordentligt. Nej, undskyld. Kom. Bjørn, det er virkelig dejligt at møde dig. Vil du lige sætte den der ind, når du alligevel... Jo. Tak. Ej, venner, hvad fanden har I lavet ellers, mand? Ja. Altså, jamen det er alt for klart. Nej. Meget bedre. Kom med det. Bjørn, har du lige taget hele opvasken? Ej, fuck hvor er du sød, Bjørn. Fuck hvor er du god, mand. Vi er blevet inviteret til fest nede på stranden. Hey, skal vi ikke lave den der drink? No. Jo, men det er helt stort derinde. Altså. Let's do it. Hvad så? Er det okay? Ja. Godt. Fuck, hvor godt. Så fik du arm med os, altså. Mathias? Kom lige 2 sekunder. Nu? Ja. Jo, hvordan? Det er typisk dig, mand. Og men helt ærligt. Jamen, det er jo...
aftener, vi aldrig kommer til at glemme. Det er de her aftener, vi husker. Og når vi ligger og skal til at dø, så kommer vi til at smile, når vi tænker på det her. Ved du, hvor vigtigt det er for mig? Du er her. Jeg tror, det er vigtigt for dig. Og se, hvor fucking smukke de er, mand. Der kommer til at være alle mulige mennesker, der prøver at fortælle dig, at du skal lave dig om. Du skal aldrig gå på kompromis med dig selv. På nogen måde. Det er fandme det vigtigste, vi to skal huske hinanden på. Du skal være selv. Du skal aldrig gå på kompromis. Lover du mig det? Ja. Lover mig det, mand. Råb det. Lover du mig det? Ved det, mand. Ved det nu. Det er det, vi lever for. Bjørn, har du en cykel? Nej. Har du en cykel? Nej. Har du en cykel? Nej. Hallo, er der nogen, der har en cykel til Bjørn? Ja. Vi skal på stranden. Vi skal afsted nu, mand. Vi skal afsted nu. Der er et tog, der kører til stranden. Du skal med. Jeg har ikke en cykel. Men du skal med? Det tror jeg ikke, jeg skal. Du skal med, mand. Nej, det er virkelig okay. Altså, jeg skal... Bjørn, selvfølgelig skal du det. Det er virkelig... Det er fint nok. Bjørn, selvfølgelig skal jeg gider ikke! Jeg gider ikke. Okay. Det er fint. Det styrer du selv. Ja. Selvfølgelig. Appelsin? Ja, det Nej, du skal sige jo det. Appelsin. Godt. Det føles mærkeligt. Vi skal også have et, hvor jeg står for blomsterne. Kom. Ej, hvor er de gode. Men gå lige lidt tilbage, jeg vil godt lige se. Jeg synes, det der det er bedre. Jeg synes, det der det er bedst, faktisk. Men jeg synes, gå lige lidt tilbage. Okay. Lige se. Ej, for fanden, jeg ser godt ud der. Ja. Hvad?
for i går. Hej Bjørn. Nej, ikke lige nu. Hey. Hey. Tak for det. Fik I taget nogle gode billeder? Ja. Godt. Jeg tror, det bliver ret gode. Bjørn, i forhold til i går. Jeg håber bare ikke, at jeg var for meget, eller... Jeg håber bare virkelig ikke, at det var utrygt for dig at være over ved os. Det er okay. Nej, det er sgu ikke okay. Du skal virkelig sige, hvis der er noget, ikke? Mathias, der behøver ikke være noget galt. Bare fordi jeg ikke gider det samme som dig. Vil du med ud? Nej, ellers tak. Men du må hilse dem derude. Bjørn! Vi ses, ikke? Why don't I see this journey clearer than it appears to me right now? The only thing I see through is my own attempts to let myself down.